kommet her for at møde din kærlighed og sandhed. Send os din Helligånd og gør os åbne for, hvad du vil sige til os. Lad ordet slå rod i vores hjerter, så du lever i os, og vi bliver et i dig og tjener dig i alle ting. Amen. Og vi synger nummer 470. Lad os bryde brødet sammen ved hans bord. Herren være med jer. Og hjertelig velkommen til Skærtorsdags gudstjeneste. I dag der skal vi se på fodvaskningen. Og der har jeg fundet nogle tråde til en af Narnia-bøgerne endnu en gang. Og det skal vi kigge på. Og i den forbindelse så kan jeg godt sige, at det her med, at han spillede Amazing Grace i starten, det har lidt med det at gøre, men også det, han skal spille til sidst, helt i slutningen af gudstjenesten, der skal han spille en også, der handler om det her med, at kæderne bliver taget af vores fødder, så vi kan danse. Lad os begynde med at bede sammen. Herre Jesus Kristus, dig være lov og pris, fordi du har elsket os så dybt, at du lod dit læbe bryde som brødet, vi spiser, og dit blod udgyde som vinen, vi drikker. Du har gjort os rene for Gud, og derfor kommer vi til dit bord med frimodighed og glæde. Lad din kærlighed blive i os, så vi tjener hinanden, som du tjente os, og rækker tilgivelsen videre. Giv os at leve med hinanden, så livet her bliver en forsmag på glæden i dit rige, hvor kærligheden mætter alle fra evighed til evighed. Vi vil sammen lytte til, hvad salmisten skriver. Halleluja, jeg elsker Herren, for han har hørt min trylen. Han vendte sit øre mod mig, da jeg råbte. Dødens bånd omgav mig. Dødsrigets trængsler ramte mig. Jeg fandt kun nød og elendighed. Da påkaldte jeg Herrens navn. Ak, Herre, red mit liv. Herren er nådig og retfærdig, hvor Gud er barmhjertig. Herren vogter de uerfarne. Jeg var hjælpeløs, men han frelste mig. Fald til ro igen, min sjæl, for Herren har handlet vældig imod dig. Du har reddet mit liv fra døden, mine øjne fra at græde, og min fod fra at snuble. Jeg kan vandre for Herrens ansigt i de levendes land. Jeg troede, derfor talte jeg.
Jeg er hårdt plaget. Jeg sagde i min angst, alle mennesker er løgnere. Hvordan kan jeg gengælde Herren, alle hans velgerninger mod mig? Jeg løfter frelsens bæger og påkalder Herrens navn. Jeg indfrier mine løfter til Herren for øjnene af hele hans folk. Dyrebart i Herrens øjne er hans frommes liv. Ak, Herre, jeg er din træl, din trælkvindes søn. Du har løst mine lænker. Jeg bringer dig slagtoffer til tak og påkalder Herrens navn. Jeg indfrier mine løfter til Herren for øjnene af hele hans folk, i foregårdene til Herrens tempel, i din midte, Jerusalem. Amen. Og vi synger nummer 365, Guds kærlighed ej grænse ved. Vi vil rejse os op og sammen lytte til, hvad apostlen Paulus skriver i sit første brev til Korintherne. Jeg har modtaget fra Herren, og også overleveret til jer, at Herren Jesus i den nat, da han blev forrådt, tog et brød, takkede, brød det og sagde, dette er mit legeme, som gives for jer. Gør dette til ihukommelse af mig. Ligeså tog han også bægeret efter måltidet og sagde, dette bæger er den nye pagt med mit blod. Gør dette, hver gang I drikker det, til ihukommelse af mig.
For hver gang I spiser dette brød og drikker det bægeret, forkynder I Herrens død, indtil han kommer. Amen. Og lad os sammen bekende vores kristne tro. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og al hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af jomfru Maria, pin under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, medfaret på 3. dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de helliges samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Og vi skal synge nummer 62, Jesus det eneste. Lad os bede sammen. Himmelske Far, gør du ordet levende for os i Jesu navn. Amen. Og lad os rejse os op og sammen lytte til, hvad der er skrevet i Johannes evangeliet. Det var før påskefesten, og Jesus vidste, at hans time var kommet, da han skulle gå bort fra denne verden til faderen. Han havde elsket sine egne, som var i verden, og han elskede dem indtil det sidste. Og mens de holdt måltid, djævlen havde allerede sat sig for, at Judas, Simon Iskariotes søn, skulle forråde ham, og Jesus vidste, at faderen havde lagt alt i hans hænder,
og at han var udgået fra Gud og nu gik tilbage til Gud, så rejser Jesus sig fra bordet og lægger sin kjortel, tager et klæde og binder det om sig. Derefter hælder han vand op i et fad og giver sig til at vaske disciplenes fødder og tørre dem med klædet, som han havde bundet om sig. Han kom så til Simon Peter, og Peter sagde til ham, Herre, vasker du mine fødder? Jesus svarede ham, hvad jeg gør, fatter du ikke nu, men senere skal du forstå det. Peter sagde, aldrig i evighed skal du vaske mine fødder. Jesus svarede, hvis jeg ikke vasker dig, har du ikke lod og del sammen med mig. Simon Peter sagde til ham, Herre, så ikke kun fødderne, men også hænderne og hovedet. Jesus sagde til ham, den, der er badet, behøver ikke at få vasket andet end fødderne, men er ren over det hele. Og I er rene, dog ikke alle. Han vidste nemlig, hvem der skulle forråde ham. Derfor sagde han, I er ikke alle rene. Da han nu havde vasket deres fødder og taget sin kjortel på og sat sig til bords igen, sagde han til dem, forstår I, hvad jeg har gjort mod jer? I kalder mig mester og herre, og med rette, for det er jeg. Når nu jeg, jeres herre og mester, har vasket jeres fødder, så skylder I også at vaske hinandens fødder. Jeg har givet jer et forbillede, for at I skal gøre, ligesom jeg har gjort mod jer. Amen. Ja, som de fleste af efterhånden ved, så elsker jeg de her Narnia-bøger, som er skrevet af den kendte engelske forfatter C.S. Lewis. Og for de uindvidede, der er Narnia den her magiske verden, hvor børn fra vores egen verden pludselig befinder sig i en kamp mellem godt og ondt, ledt af løven Aslan, som på mange måder er Lewis' billede på Jesus. Og sidste gang jeg inddrog noget af det her, det kan man bare finde i vores kirkeblad, fordi der handler det om prins Caspian. Men, og hvis man ikke allerede har læst det, så kan man jo gå ind og åbne kirkebladet og så læse den klumme. I mellemtiden, der er jeg så nået videre. Jeg er nået videre til bog nummer 5, Morgenvandrerens rejse. Og i den her historie, der er det igen noget, der har rørt mig helt vildt dybt. Og jeg tror, at det også er derfor, jeg bringer det selvfølgelig i spil i dag, at C.S. Lewis i den her fortælling, der trækker han nogle helt bestemte tråde, som jeg tror bliver trukket til den her tekst, som vi har i dag. Morgenvandreren er et sejlskib. Og det er sådan igen, at der er nogle børn fra vores verden, som på magisk vis er inde i landet Narnia. Og de lander den her gang midt i havet, lige ved siden af den her morgenvandrer, som ledes af kong Caspian, som de også kender fra tidligere tider. Han er på en længere rejse østpå, hvor han skal finde 7 hertuger, som ikke er blevet set i mange år. Og de er på vej ind i ukendt farvand. Lidt ligesom Columbus var dengang, han havde besluttet sig for at sejle vestpå for at finde Indien. Men hvor han i stedet for ender med at opdage det, som han så senere kalder for de vestindiske øer, og til sidst også Amerika. Og det var jo vildt dengang, for sådan som jeg har forstået det, så var den gængse opfattelse i hvert fald, at man troede, at jorden var flad dengang. I bogen Morgenvandrerens rejse, så sker der i øvrigt også mange andre spændende ting, som jeg ikke vil komme ind på. Men én ting vil jeg gerne komme ind på, og det er en af børnene. Eustace hedder han. Som er kommet ind i Narnia, og han er kommet ind i Narnia for første gang nu. Og han beskrives som sådan en helt utrolig selvoptaget fyr. Og utrolig usympatisk også i øvrigt. En, som konstant brokker sig og er utilfreds. Det er sådan, han beskrives i starten. Man kan vel bedst beskrive ham som en møgirriterende møg, og så siger jeg ikke mere. På et tidspunkt, da skibet Morgenvandreren lægger sig land på en endnu ukendt ø, der farer Eustace vild på øen, med ender til sin store glæde med at finde en hule fyldt med guld og smykker og alt muligt, rigdommen. Han bliver fuldstændig forblændet af det. Og særligt et meget flot armbånd, som han ikke kan lade være med at tage på sin arm. Og tankerne, de kredser sig omkring alt det, han kan udrette med alt det her guld. Men så falder han i søvn, og da han vågner igen, så er han forvandlet til en drage. Armbånd, det sidder der stadigvæk. Men nu går det frygteligt ondt, fordi
Drager, de er som bekendt større end mennesker. Og den presser rigtig hårdt der på armen. Og det hele er ganske forfærdeligt, og Justus er frygtelig ked af det. Senere, og derefter de andre har fundet ud af, at han er blevet forvandlet til en drage, så møder han så løven Aslan, som jeg før har nævnt er et billede på Jesus. Aslan han tager Justus med op på et meget, meget højt bjerg, hvor de til sidst ender ved en meget smuk have med frugttræer og en brønd med det dejligste klare vand. Og Justus han kigger ned i vandet og får bare lyst til at hoppe i. Men Aslan han siger til Justus, at han først skal klæde sig af. Og han skal lige til at protestere, men så kommer han jo i tanke om, at han er en drage, og han ikke har, han er jo en drage, og forstår, at Aslan vil have ham til at skifte ham. Det er ligesom slanger, de skal skifte deres skind. Og Justus han tager det første lag af, og bevæger sig straks hen til brønden. Men inden han når derind, så er hans nye skind allerede blevet hårdt igen, som sten. Og tænker, at det er nok, fordi jeg skal pille flere lag af. Og sådan sker det, at Justus piller det ene lag af efter det andet, men ingenting hjælper. Til sidst så siger Aslan til ham, du bliver nødt til at lade mig klæde dig af. Den første flænge Aslan laver var så dyb og smertefuld, at Justus han troede, at Aslan var gået helt ind i hans hjerte. Det gjorde ondt, men samtidig var Justus bare lykkelig over for at få det her af. Og da det hele var flået af, så tager Aslan Justus, som nu var meget øm selvfølgelig, og kaster ham ned i brønden med vand. Og i det øjeblik, han rammer vandet, så bliver han sig selv igen. En almindelig dreng, dog helt forandret. For nu var Justus nemlig ikke noget brok og hoved længere. Han var forandret til det bedre, forandret for altid. Og jeg tror, at C.S. Lewis har digtet den her historie med inspiration fra dagens tekst. Jesus havde gjort noget, som ingen mester havde gjort før her. Han havde taget sin kjortel af og bundet den som et klæde rundt om livet. Så havde han taget et fad med vand og givet sig til at vaske disciplenes fødder. Og fodvask, det var jo selv normalt nok dengang. Enten vaskede man sine egne fødder, eller så, hvis man var et fint sted, så gjorde tjeneren det. Men her, til det her påskemåltid, så var der jo, det står der ikke helt præcis, men jeg tænker ikke, de har vasket deres fødder, lidt ligesom man har glemt at vaske hænder, hvis man skal til bordet. Og så er det Jesus, han gør det her. Og der har Jesus så når hen til Peter, så protesterer han. Herre, vasker du mine fødder? Og Jesus svarer ham, hvad jeg gør, fatter du ikke nu, men senere skal du forstå det. Og Peter sagde, aldrig i evighed skal du vaske mine fødder. Og Jesus svarer, hvis jeg ikke vasker dig, har du ikke lod og del sammen med mig. Og Simon sagde til ham, Simon Peter, herre, så ikke kun fødderne, men også hænderne og hovedet. Sådan ender læsningen i dag. I Narnia, der var Justus lykkelig efterfølgende. Da han fik det der armbånd af, det kunne han jo tage af, da han var blevet menneske igen, var det lige så en befriende følelse, som hvis en slave fik løs sine lænker. Sådan forestiller jeg mig det i hvert fald. Og sådan må vi også lade Jesus klæde os af, eller lade ham vaske vores fødder. Vi sang det også i 365, vers 3. Du vil oprette nådens år og løses slavelænker. På retfærd, fred og glædeskår blandt mennesker, du tænker. Det er dit kongebud til os. Selv bød du mammernes vældetrods og herskede ved at tjene. Og sådan hørte vi det faktisk også i den første læsning fra Alderet, fra Salmernes bog. Og der, jeg har gjort det her før, det ved jeg godt. Men jeg spørger mig selv, kunne Justus ikke have skrevet den? Eller måske en af os. Og jeg vil egentlig bare gerne have lov at læse den op en gang til. Den salme, vi hørte helt i begyndelsen. Halleluja, jeg elsker Herren, for han har hørt min trygen. Han vendte sit øre mod mig, da jeg råbte. Dødens bånd omgav mig. Dødsrigets trængsler ramte mig. Jeg fandt kun nød og elendighed. Der påkaldte jeg Herrens navn. Ak, Herre, red mit liv. Herren er nådig og retfærdig, hvor Gud er barmhjertig. Herren vogter de uerfarne. Jeg var hjælpeløs, men han frelste mig. Fald til ro igen, min sjæl, for Herren har været handlet vel imod dig. Du har reddet mit liv fra døden, mine øjne fra at græde, og min fod fra at snuble. Jeg kan vandre for Herrens ansigt i de levendes land. Jeg troede, derfor talte jeg.
Jeg er hårdt plaget. Jeg sagde i min angst, alle mennesker er løgnere. Hvordan kan jeg gengælde Herren alle hans velgerninger mod mig? Jeg løfter frelsens bæger og påkalder Herrens navn. Jeg indfrier mine løfter til Herrens for øjnene af hele hans folk. Dyrebart i Herrens øjne hans frommes liv. Ak, Herre, jeg er din træl, jeg er din træl. Din trælkvindes søn, du har løst mine lænker. Jeg bringer dig slagtoffer til tak og påkalder Herrens navn. Jeg indfrier mine løfter til Herren for øjnene af hele hans folk, i foregårdene til Herrens tempel, i din midte, Jerusalem. Ja, lad os spise sammen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd, du som var er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Ja, tak Gud, fordi du har givet dit ord til os gennem Bibelen. Hjælp os nu, at dine ord må sætte sig fast i vores hjerter, og de der må skabe glæde, trøst, omvendelse og håb. Og tak, Jesus, fordi du, ligesom du vaskede disciplenes fødder, også vil vaske vores fødder rene. Tak, fordi du løser vores lænker. Alt det, der binder os. Alt det, som nærer i os. At vi må få lov at være frie og hellige i dig. Tak for dåben. For gennem den har du lovet at vaske os rene. Hjælp os nu, at troen på dig og din frelse må vokse større dag for dag. Og hjælp os også til at være villige til at hjælpe andre. Vi beder dig for, at du må hjælpe os til at være villige til at vaske andres fødder, når vi kaldes til dette. Lær os at være ligesom dig. Og i dag der beder vi også særligt for dem iblandt os, som har det svært, de ensomme, de modløse, dem som ligger syge, de døende, dem der har mistet Gud. Vi beder for, at du må være nær både vores børn og vores unge og vores gamle, hvor de gamle. Vi beder for, at du må være nær hos alle, også her i påsken. Vi takker dig for det land, vi har fået lov at bo i, Danmark. Vi beder for, at du må give visdom til Folketinget og den regering, som vi stadig venter på. Vi beder for, at du må velsigne kongehuset. Vi beder for, at du må gribe ind ude i verden, hvor der er krig og ulykker. Også i dag beder vi dig særligt for den forfulgte kirke, som mødes i det skjulte. Vi beder også for din kirke her i Sønder Felding og ud over hele vores land og verden. Vi beder for, at du må velsigne påsken, og vi alle sammen må få et nyt blik på den i den her påske, der kommer her. Alt det beder vi om i Jesu navn. Amen. Ja, jamen der er ikke så mange andre bekendtgørelser, end at der sker meget de næste par dage. I morgen er det langfredag kl. 10. Det er der, hvor vi sætter flaget på halv, og der er ikke lys for alle der bordet. Vi fejrer vi mindes, at Jesus blev korsfæstet for vores synder. Så er det påskedag på søndag kl. 10, hvor vi fejrer hans opstandelse, og det gør vi også anden påskedag kl. 10. Så velkommen til de 3 gudstjenester, der stadig er her i påsken. Lad os rejse os op og med apostlen tilønske hinanden, hvor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen. Og vi synger nummer 464. Jeg kommer, Herre, på dit ord. Herre,
Vi vil fortsætte med at fejre nadver sammen. Opløft jeres hjerter til Herren. Lad os prise hans navn. Vi takker og lover dig, Gud Fader almægtig, ved Jesus Kristus, vor Herre. Du skabte himlen og hele dens hær, jorden og alt, som er derpå. Liv og ånde giver du os, mætter os dagligt af din fylde. Derfor vil vi med hele din menighed på jorden og i himlen i kor med alle engle synge din herligheds lovsang. Velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Opstandne Herre og Frelser, du som selv er til stede iblandt os med al din kærligheds rigdom. Giv os at modtage dit legeme og blod til din ihukommelse og til stadfæstelse i troen på syndernes forladelse. Rens os fra synd og styrk os i det indre menneske, at du må bo ved troen i vores hjerter. Gør os faste i det evige livs håb. Giv os et voks i kærligheden, for at vi med alle dine troende må blive et i dig, ligesom du er et med faderen. Amen. Og vi beder, Fader vor. Vor Far, du som er i himlene, helligt blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Vor Herre Jesus Kristus tog den nat, da han blev forrådt, et brød, takkede brødet, det gav sin disciple det og sagde: Tag det og spis det. Dette er mit legeme, som gives for jer. Gør dette til ihukommelse af mig. Lige så tog han også bægeret efter måltidet, takkede, gav dem, drik alle heraf. Dette bæger er den nye pagt ved mit blod, som udgydes for jer til syndernes forladelse. Gør dette hver gang I drikker det til ihukommelse af mig.
den korsfæstede opstandne frelser, vor Herre Jesus Kristus, som nu har givet os sit hellige legeme og blod, hvormed han er gjort fyldes for alle vores syndere. Han styrker og opholder os derved i en sand tro til det evige liv. Fred være med jer. Amen. Vi synger vers 7 af nummer 192, vers 7. Lad os takke og bede. Vi takker dig, Herre vor Gud, almægtige Far, fordi du har styrket os med dine livgivende gaver. Vi beder dig, at du vil fuldende, hvad du har begyndt i os, styrke vores tro, grundfæste vort håb og gør den indbyrdes kærlighed levende iblandt os. Ved din søn, Jesus Kristus, vor Herre, som med dig og Helligånden lever og råder, en sand Gud, fra evighed og til evighed. Og modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Og vi synger nummer 369, Du som giver os liv og gør os glade.
takker dig, fordi vi går herfra med din fred, frie i din nåde og bundet i kærlighed til dig og vor næste. Bliv hos os med din velsignelse og giv os styrke til at leve efter din vilje.